Tusind tak til alle for damerne for at have mig på forsiden i den her uge. Også stor tak til teamet, der har skabt det her, og til mit bureau, The Management. Selvfølgelig er det vigtigt for mig som model at være på forsiden. Jeg er ambitiøs med alt, hvad jeg gør. Det er bare sådan, jeg er. Men endnu mere vigtigt er det for mig at få lov til at vise og bidrage ind i det, at modne mennesker kan også være cool. Det er mit projekt. Jeg har arbejdet på det nogle år efterhånden, og det er utrolig vigtigt for mig at inspirere, forsøge at inspirere også andre mennesker til at vise alle mulighederne, der er i den her fantastiske periode i livet. Og når vi taler om periode i livet, så er det min fødselsdag i dag. Solen skinner, og jeg glæder mig til en dejlig weekend. Det håber jeg også, at I får.